Hvor mange gange tror du, der blev trykket på en stikkontakt om dagen på skolen? 1000 gange. 1000 gange? 1000 gange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? Det tror jeg, at der gør... Er det også for til at tænde lyset nogle steder? Det gør det næsten automatisk alle steder. Det gør der 16 gange. Hvor mange gange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? Det tror jeg aldrig, der gør, stort set. Hvorfor ikke? Er det Fordi vi har sådan automatisk med føler og det hele. Okay, jeg har trykket på en stikkontakt på skolen. 1000 millioner gange? Jeg ved det ikke. Nej, rigtigt svar. Kom nu. Gæt. 20... Nej. 1000 gange. Okay. Dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? Det ved jeg ikke. Det er mange gange. 5000. Okay. Om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? Jamen i og med, at lyset altid tændes, når man går ind i rummet, så tror jeg faktisk ikke, det er så tit. Nå, okay. Hvor mange gange? Hvor mange gange tror du, Hvis du det kan er? sætte tal på det. 3. Okay. Hej. Hvor skal I Hvor mange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? 500. Om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? 50. Over 50. Okay. Gange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? 5. Okay. Hvad? 5. Nu. Hvor mange gange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? Rigtig mange gange, jeg ved det ikke. Okay. Hvor mange gange er det? Det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu da ikke. Det ved jeg sgu da ikke. Det ved jeg sgu da ikke. Hvor mange gange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? 100. Om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen? 37.000. Jeg tror, der bliver trykket på en stikkontakt på skolen. 5 gange. Over, hvordan man kan spare på energien på skolen. Har du tænkt over, hvordan man kan spare på energi på skolen? Sluk alt lyset. Ja, men vi har et argument her. Ja. Da vi kom ned til vores team i morges, så var vinduerne åbne, og det kan vi simpelthen ikke forstå. Nej. Hvorfor er de det? Så ja. Men så er det jo så smart her, så slukker radiatoren af sig selv, når vinduet står åbent. Ja. Det er besparelse. Det tror jeg ikke lige. Vi har set jeres tal på, hvor meget det koster om året. Ja, og det er altså 200.000. I hvad? I varme? Ja, Wow. og det er varme vand om året, og det er altså vildt meget. Ved du, hvem der bruger det? Det er jo jeg. Nå, men Det er jo ikke hvad kan os. vi gøre for at spare det? Luk vinduerne. Ja. Okay, Så er det ikke bliver så skide koldt. Hvorfor står vinduerne åbne? Det er jeg, der åbner. Nej, det er jeg. Eller hvor han tænker Jamen sådan, I lufter jo sådan ud om morgenen, når vi jamen, kommer det er sådan ned jo- til morgentang. der skal Det er jo en jeg- dum idé, fordi at... Ja, dårlige Men undskyldninger. alligevel... Ja, det bliver Okay, CO2. ja, men altså, det, I har jo tændt for radiatorerne, og så har I bagefter, så har I... Så det er jo, der bruger I jo vildt meget energi, og det er jo rigtigt. Så bruger I mega mange penge, så det er faktisk ikke vores skyld. Okay, næste spørgsmål. Kunne vi bruge mindre energi, og hvordan? Du mindre energi, og hvordan? Hvad filmer du mig? Eller sådan noget? Ja, det er til vores natur- og teknikteam. Jamen, det skulle I da lige have spurgt, at I måtte filme mig. Nå. Det var så jeg slet ikke nok gæld på hende. Privatlivets fred her. Jamen, kunne vi bruge mindre energi, og Jamen, det ved jeg ikke. Tænke over det. Jeg kan da ikke bare... Tænk over det, Hvis nu jeg vidste det, ikke også, så har jeg jo allerede lavet det om. Exactly why you light me up inside like the 4th of July. Whenever Hvor you're mange gange om dagen tror du, der bliver trykket på en stikkontakt i skolen? Der bliver ikke trykket. Nå, jo, fordi inde i klasserne for eksempel. Der er ikke nogen, Hvor mange gange om dagen bliver der trykket på en stikkontakt på skolen? Der er ikke stikkontakt, du vil trykke på. Jo, Det er der sgu da. Det er der ikke. Til lys. i vores klasser. Det er automatisk det hele. Nej, det er... Jamen, vi slukker det nogle gange jo. Jamen, vi slukker det jo også. Og tænder det.
Nej, så er det jeg igen, der bruger strøm. Så bare... Det er jer, der er energibrugerne. Hvad tror du? For det koster jo hver gang, vi tænder og slukker. Hvad tror du? Hej, Kim. Det er jer. Hedder du Kim eller Finn? Han er ikke engang Kim.